manden selv, som opfandt det her choke. Så nu vil jeg vise. Yes. Der er to måder, vi kan lave den på. Vi kan lave den, som jeg ligger her i garde. Det den egentlig udspringer af, det er et kontrolgreb, hvor vi går op under armhulen med benet, så fanger skulderen. Det er vigtigt, at man kommer ordentligt ind på skulderen og kommer lidt vinkelret på manden. Ellers så har man ikke et ordentligt greb og kontrol på ham. Så ligger her, fat om skulderen, klemmer selvfølgelig benene, som vi altid gør, når vi ligger og prøver at være tæt sammen. Her der har Martin meget svært ved at hive sin arm ud og komme fri. Så lige så snart, at jeg begynder at styre hans hoved, så har han svært ved at bevæge sig fra den position. Men selve Guldbæk-choken, den kommer af, at vi herunder kører vi hånden på den side, så kører vi ind og fanger, klemmer ind her, tager vores egen ankel og klemmer tilbage. Igen kan vi også tage håndleden, inden vi gør det, og så klemme ind, og når vi kommer på den anden side, så laver vi den her samtidig med, at vi hiver tilbage. Så klemmer ind her, og hiver tilbage, uden at have fat i anklen. Det er sådan set det. Så er der flere hemmelige detaljer, men det får I ikke. Jamen, så sidder vi her igen. Før viste jeg den fra guard, men vi kan også lave den for mount. Og det er igen ved, at hvis han ligger tæt og klemmer sig op til mig, og jeg ikke presser ham ned, så giver han sådan set selv armen. Herfra arbejder jeg op, sætter benet op på den måde her. Igen her griber jeg skulderen, presser ham væk. Igen på samme måde kan jeg enten gå ned og tage anklen, eller lave grebet herfra og klemme tilbage. Eller tage anklen, lægge mig ned på siden og klemme. På den måde. Så får I alligevel lige en lille detalje mere. Det var sådan set, da jeg selv vandt min sidste kamp på til European MMA. Der havde min modstander nok på samme måde her. Men i stedet for at lave choken her, kører jeg hånden væk, armen igennem og går i en helt almindelig triangle.